Hej og velkommen til Champagnekælderens smagvideo for Premiumklubben i februar måned 2024. Jeg tror, det var rigtigt, alt det, jeg fik sagt. I den her måned, der er jeg alene hjemme, fordi stakkels Kasper, han er syg. God bedring. Og det her er jo dagens hovedperson. Som altid kører jeg mit vidunderlige tv-køkken setup. Nyåbnet flaske op mod flaske, der har stået med et glas taget i cirka 24 timer, måske lidt mere. Og for simpelthen at smage, hvad er det, der sker med champagne, når den får lov til at få noget luft. Fordi ligesom alt andet vin, så udvikler den sig, når den kommer i kontakt med ilt. Altså, det er noget, jeg glæder mig til det her, vil jeg sige. Jeg kender producenten. Forholdsvis nystartet hus, som ligger i Ermenonville. Se, de har lavet sådan en fin kort her på etiketten. Ermenonville ligger der. Reims, som jo er hovedbyen i Champagne, ligger der. Og så ligger det ligger op på Massif de Saint-Thierry. Jeg har lyst til at sige Massif Central, men Massif de Saint-Thierry. Og her specifikt har vi at gøre med LPM, som champagnen hedder, La Petite Montagne, det lille bjerg. Og det er så det her plot, der ligger her. Så det er virkelig også en terroir-drevet champagne. Belgiske Max laver vinene. Har virkelig fokus på det her med terroir og hvad er det, der kan lade sig gøre. Vi har at gøre med en Blanc de Noir, det vil sige en hvid champagne på blå druer og i det her tilfælde ren Meunier. Vinen er ekstra brudt, og meget specifikt har han kommet 2,1 gram dosage i. Det er jo også sådan lidt moderne at skrive det. Og så det, der er rigtig særligt ved den her vin også, som jeg synes er super spændende, det er, at den har faktisk ligget hele 11 måneder på fad, inden den er blevet flasket. Ej, prøv lige at se, det er så fint. Nu har jeg jo lige fået hævet det helt i stykker, folien her, men den er virkelig flot indeni. Ej. Ikke? Det er de små ting nogle gange. Og apropos de små ting, så prøv lige at se her, hvor lækkert det bliver, når jeg lige hiver gitteret af her. Forhåbentlig uden at lave nogle ulykker. Okay. Den gør modstand, men det er jo også godt nok. Sådan der. Prøv lige at se her. For det første, der er to ting, vi godt kunne tænke os at lægge mærke til ved det. For det første, så har den jo den der skarpe kant her, som jo betyder, at den, mens den har ligget på gærresterne nede i kælderen, så har den haft en korkprop i, og ikke en kapsel på. Fordi det er jo, så vil det ligne en grøn tuborg her for oven, ikke? Så det kan vi se på den skarpe kant her. Og så har de jo lige fået embosset ind i her, ikke? Så man kan se det i deres flaske. Det er da lækkert. It's the little things, ikke også? Og hvad mere har jeg lyst til at sige om den her? Jo, 11 måneder på fad, som sagt. Så er den kommet på flaske i august 21. Og så har den ligget i godt og vel 2 år til september 23, hvor den er blevet degorgeret. Men inden det er altså hele 11 måneder, det er lidt lang tid på fad. Jeg synes, normalt plejer det at være 9-10 måneder eller sådan noget, men det er altså næsten et år, vi har med at gøre her. Nå, venner. Og så er det jo enkeltmark, ikke? Fra La Petite Montagne. Virkelig pæn farve. Altså, jeg ved godt, at det her måske i champagne ville hedde en bastard. Fordi den er jo, det er jo ikke meningen, det skal være en rosé, men den har den der lidt fine kobbertone. Jeg elsker det bare. Jeg synes simpelthen, det er så smukt. Og det er jo det, en af de ting, man ikke kan allerede, inden man har duftet eller smagt på sagerne, så er man allerede glad, ikke? Men af mig i det her tilfælde. Meget fine små bobler faktisk. Meunier har det jo med at lave lidt større bobler for det meste, fordi den er ikke, det er ikke en druesort, som er så glad for at have kulsyre opløst i sig, så derfor så prøver den at komme af med det lidt hurtigere, så derfor er den ofte Meunier champagne meget sprudlende. De her bobler er virkelig, virkelig små og fine. Altså, hvis ikke jeg vidste bedre, så ville jeg sige, det ligner Chardonnay. Nå, jeg dufter lige til det, ikke? Den putter sig en lille smule. Jeg giver den lige en ordentlig sving om her. Åh, det er totalt elegant. Ej, seriøst. Det er jo ikke noget, jeg plejer at sige om Meunier. Det er virkelig elegant i næsen, det her. Hold da op. Det er sådan de fineste sådan små aromaer, der kommer. Og der er masser af forskellige af dem. De er virkelig sådan subtilt, men meget komplekst. Den dufter af, den er virkelig blomstret. Der er sådan noget violer og roser. Altså, det er jo normalt noget, jeg siger på Pinot Noir, men
Der er violer og roser. Der er nærmest sådan potpourri eller Nivea-creme eller sådan noget. Det er virkelig sådan parfumeret. Så er der aprikoser. Der er kvæde, og så er der noget... Okay, nu kommer der en ny note. Multebær. Og måske sådan lidt en niche-note, ikke? Det, nu havde jeg en mormor, der var fra Norge. Dem, der har fulgt med i de her videoer længe, de ved, at jeg ofte refererer til min mormor i forhold til mit duftbibliotek. Hun har tydeligvis påvirket mig meget lige der. Hun var fra Nord-Norge, og der vokser de her multebær, som jo ligner hindbær eller brumbær. De er bare gule. Og så vokser de sådan helt på sådan noget lavt krat. Så det er sådan lidt ligesom blåbær, andet end det er så nogle gule nogen, der ligner hindbær. Giver det mening? Alle er totalt forvirret nu. Super. Men de har den her sådan lidt sådan parfumeret. Måske kunne man sammenligne en lille smule med havtorn, uden at man rigtig kan alligevel. Gå ud og find noget multebær syltetøj. Det kan man få i Irma. Kun få i Irma. Så har den også noget grønt. Hvad filen er det? Det er næsten... Det er sådan lidt lakridset, så måske kørvel, faktisk. Eller estragon. Ja, og så har den en... Så er det sådan noget... brioche. Gærnoterne er sådan brioche-agtige. Og der er noget vanilje fra det der fad. Og fadet er faktisk virkelig velintegreret. Altså 11 måneder er lang tid på fad for en champagne. Men det er meget, meget, det ligger der, men det er super velintegreret. Det har det der sådan lidt vaniljeagtige, og det har det der sådan lidt krydder fra noget sådan lidt det fugtigt træ. Men det stikker ikke ud. Nå, jeg smager på det. Tydeligvis så kunne jeg snakke om duften bare i 10 minutter, ikke? God syre, især for Meunier. Meunier har det jo med at være den af druerne, der har den laveste syre. Virkelig flot syre på det her. Jeg har lyst til at kommentere på kvaliteten af mussen, som bare er så blød. Den er virkelig, virkelig lækker. Den er til stede, men igen, de har mange, mange, mange fine små bobler. Så har den sådan et lille fenolisk grip. Næsten som om den har tannin, men det er mere sådan en bitterhedsfornemmelse. Inderskallen på en grapefrugt. En blodgreb, altså for den har stadigvæk sådan en lille sødme i den der bitterhed. Det er virkelig en dejlig vin. Jeg er ikke i tvivl om, at den her den sagtens ville kunne udvikle sig over et par år. Men det er jo ikke den drue, der typisk har den bedste, det bedste lagringspotentiale. Men den her ville sagtens kunne ligge, både fordi den har ligget på fad inden og fået den her mikrooxygenering. Som jo hjælper den med at få noget lagringsværdighed, eller hvad det hedder. Og så også fordi, at den har den flotte syre. Og helt klart også en madvin. Lad os lige prøve en gang at smage den op mod den, der har stået åben her lidt. Og som I lagde mærke til, altså, den sagde ingenting, ikke engang det mindste lille, da jeg åbnede den. Og det tænker jeg er et godt tegn, fordi så har den holdt på sin kulsyre. Ikke også? Og det var jo det, jeg snakkede om lige før, at Meunier ellers ikke er så dygtig til. Prøv lige at se her. Der er total gang i den. Ja. Altså, stadig det her parfumerede udtryk. En lille smule mindre roser og violer. Til gengæld en lille smule sådan et... jeg har stadigvæk de der aprikoser, jeg har stadigvæk... Det blomstrede, men måske lidt mere det der Nivea-creme-agtige. Og så har jeg lidt nødder. Helt friske valnødder. Og måske også de der helt friske hasselnødder, man plukker af busken, hvor de stadigvæk er hvide. Ikke? Man kan lige bide dem i stykker med tænderne. Ikke sige det til min tandlæge, jeg har sagt det, men det kan man. Og så er de bare sådan helt, helt milde i smagen.
Nej, det dufter bare mega godt. Altså, det, når I åbner den her champagne, uanset hvad I gør med den ellers, så lov mig lige op i et stort glas og giv jer tid til at bare nyde duften af den først, fordi der er virkelig mange lag i det her. Hvis ikke det skal blive en halv time lang, så bliver jeg bare lige nødt til at komme videre. Den holder bare sin mus. Det er rigtig vildt faktisk for en meunier at kunne det her og bare have kulsyren opløst i sig så længe, at det ikke engang facet op i det her luft, der har været i flasken. Det er ret imponerende. Mere frugtighed i eftersmagen på den, der har stået åben. Der er mere sådan noget æbleskrald. Den der bitterhed, som jeg havde sådan en grebagtig bitterhed her, det er mere sådan den der. Hvis man har sådan nogle æbler, der har en lidt tyk skrald, eller bare sådan skræller æblet og kun lige spiser skrallen, ikke? Den der sådan lidt æbleskraldsbitterhed. Samtidig med, at den har den her store frugtighed, sådan noget røde æbler. Og den smager længe. Jeg sidder også med den her lidt nødeagtige smag i eftersmagen. Meget elegant champagne, samtidig en power champagne. Den kan sagtens tage noget mad, den her. Jeg får lyst til at spise vagtler. Til det her. Jeg kunne godt have sådan en vagtel med noget, og jeg ved godt, det er forår, det er totalt håbløst, ikke? Lige om lidt, så er det forår, og så er jeg sådan her, ja, jeg vil gerne have vagtler og kantareller og sådan men så lad den ligge til efteråret og få vagtler og kantareller til, det ville være vidunderligt. Men i hvert fald i det der leje, altså er noget, der det kan godt tåle sådan en lille smule, lidt hen og noget sådan noget delikat vildt, måske kunne være lækkert til det. Og det kan godt tåle noget, der har en lille smule, altså svampe vil være nice til. Noget med lidt nødder kunne også være rigtig godt til. Og den kunne også godt have noget, der havde lidt frugtige toner på en eller anden måde. Så der er masser af muligheder ved det her. Man kunne sagtens have en salat, som havde noget hård ost og noget pære eller blåbær eller sådan et eller andet. Det kunne man sagtens køre til det her også. Virkelig dejligt glas. Men giv det noget plads. Også gerne op i en temperatur på omkring 10 grader eller sådan noget. Og give det tid til at få lov at stå i glasset og nyd duften af det her, fordi det er ret magisk. Rigtig god fornøjelse med det. Jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om det. Som altid, så kan I jo melde ind på kommentarsporet herunder, eller på Instagram, eller på mail, eller hvad I nu har lyst til, hvis I har noget at sige om champagnen. Vi ses. Skål.